For mig og min generation, der er den allervigtigste kvindekamp lige her i Mjølnerparken. For min mormor, der blev født i 1906, der handlede det om den klassiske kvindekamp. Kvindernes ret til at stemme, kvindernes ret til at komme ind på arbejdsmarkedet. Og for min mor, der blev student i 68, der var det kvindefrigørelsen, og der var stadig meget at komme efter på den traditionelle kvindekamp. Men for mig og min generation, der handler det om, at de mødre, der sidder hjemme i lejligheden her i Mjølnerparken og i vores andre udsatte boligområder, de skal ud på arbejdsmarkedet, de skal ud af selvtillid og selvværd. Det handler om deres døtre, der skal have nogle rollemodeller at se op til. Deres dygtige døtre, som klarer sig godt i skolen, som skal ud og have de samme muligheder, som du og jeg får forfølge vores drømme.